Vi snakker om en woman in profession nu her. Jeg siger bare, det der var det lige før, de videoer, hvor vi har stået og lavet strip search. Yep. Har I nogle flasker? Har I nogle armbånd? Det er fandme woman in profession. Yep. Det Så giver jeg dig. jeg ved lige præcis, hvad min fremtid bringer. Mm. Du er så militant for altid, vil du sige? Militant for altid? Ja. Jeg kan love dig for, jeg skal strip searche every guy, every girl, everybody walking through this gate. This is my gate! I control this gate! Jeg skal lige spørge ham. Yep, vi tager den lige. Ja? God fest, plejer jeg at slutte af med, bare for lige at give folk en god oplevelse. Ja. Hvis han ikke havde haft det, så havde du tæsket ham. Gangstergate. Det er, hvad jeg kalder den her. Men ellers havde du tæsket ham. Der er fandme ikke nogen, der slipper igennem den her gate uden... Prøv lige at se, hvor lille den er. Der er ikke nogen, der slipper igennem. Nej, det er fandme galt. Men ikke! Det der, det var min gate. Din gate. Mine, I tell ya. My gate. Ja. Sådan er det bare. Anybody mess with me? Mess with my powers. Wow! Sådan er det.